Okay, Christina, jeg er simpelthen ud, og jeg skal lige GPS og teste benene efter Copenhagen Half. Det er spændende at se, hvad de kan. De er lidt ømme, og som I kan se, så vejret, vi skal løbe i, det er en lille smule køligt. Og jeg har kun en tanktop med. Det er faktisk ret koldt, så jeg glæder mig faktisk lidt til at komme i gang. En halv time, det er hvad vi skal. Og min første udfordring bliver allerede nu at fange Christine. Og der fik jeg GPS. Lad os komme afsted. Så jeg vil sige, at mine ben var noget mere smadret efter Berlin Hall. Det her, det kan da kun lige mærkes, at jeg har været ude. Det føles egentlig bare som en hård tempotur. Det er kun godt. Så kan vi komme hurtigere tilbage til træning. Og det glæder mig sådan set også lidt til. Jeg savner min lange løbetur i weekenden. Ja, det er jo også et meget godt eksempel på, at Christine er den kloge af hende og jeg. Vi har glemt en kasket. Jeg har glemt min lange arm. Christine, hun har husket min lange arm. Der må næsten være et eller andet Faxe Kondi event. Prøv at se. En bil, to bil, tre, fire, fem, seks, syv Faxe Kondi biler i Viborg op ved Løvmark eller Løvbjerg. Det er lidt underligt. Ej, hvor er det altså bare et lækkert vejr. Fokus med dagens tur er selvfølgelig bare at stå stærkere efter turen, end vi gjorde før. Så hvis man kommer hjem efter en restitutionstur, og føler sig tungere og trættere og mere øm i kroppen, så har man enten løbet for langt eller for hurtigt. Så tempo helt ned. Gå også gerne, hvis der. Det skader ikke. Prøv lige at se en lækker udsigt. Nu skal vi lige tage et billede af Christine, og jeg skal lige have en video, hvor hun løber over broen og sådan noget. Det har vi også heldigvis god tid til i dag, så det får vi også lige ordnet. Nej, du er en glad woofer. Hej, hej. Hvor gammel er hun? Jeg kan ikke lade være med at hilse på hunden, specielt ikke søde hunden. For god ordens skyld, så kan I lige se billedet af Christine. Det kommer altså her. Og ellers så kan I selvfølgelig også følge hende inde på Instagram. Der kommer alle billederne jo selvfølgelig op. Og det er under kirstine.tri. Nu skal vi den her vej. Og løbe lidt mere. Ud til en bro skal vi faktisk. Det er jo sådan lidt trail det her, ja. Og til jer som sidder og undrer over, hvor fanden vi er henne. Så er vi i Viborg. Vi er nede i Sønnes. Her er det altså den bro, jeg snakkede om. Der skal vi lige ud for enden. Og også have et billede. Så det er restitutions foto video løbetur. Det kan være, at det skal være titlen for dagens video. Og her kan I se billedet. Der mangler lige lidt sol, men sometimes you gotta work with what you have, ikke? Så altså, vi får det bedste ud af det. Nå, videre med os igen. Nu vil Christina altså derud og tage et billede. Problemet er bare, at hvis I kigger ned her, så er der altså ikke blevet slået græs. Prøv at se, hvor højt græsset er. Det er plaskvådt. Så nu er spørgsmålet, skal jeg ofre mine tørre fødder og sko? Ja, prøv at se her. Altså, jeg bliver for så meget våde fødder. Prøv at se, hvor meget op. Så kommer der bare vand ned på. Ej! Du lige sige det igen, så jeg også har det på video. Jamen, nu kommer solen. Det var ikke det, du skulle sige. Hvad var det, du skulle sige? Christine sagde, nu er jeg færdig med billeder. Men det ved vi godt alle sammen. At det ikke er sandt, for som hun selv siger, nu kom solen, så lige så straks vi kommer derned, og der er et pænt sted. Jonas! Nu er vi faktisk på vej hjem, men af trailstien igen. Det er lidt sjovt, også lidt savnet. Kig ned, der er en kæmpe lort. Det var det. Det var der, hedder det. Man har kun det sjov, man selv laver. Jeg skal lige over her. Jeg tror faktisk også, jeg kan hoppe over. Der troede du lige, at jeg skulle til at hoppe over, hva'? Men nej, nej. Jeg var sikkert hoppet i vandet i stedet. Vi fik også lavet lidt OCR. Flyv, mor! Flyv! Så kom vi hjem til farmor og farfar igen. 28,5 minutter blev det til. Eller som I kan se her, lige omkring 5,2 km. Dejlig tur. Hej! Hej du! Benene har det dejligt. Det er... Jeg er lidt overrasket over, at jeg ikke er hårdere ramt end det her. Men det er også vigtigt, selvom kroppen føles god, og jeg ved godt, jeg før sagde i starten af videoen, at så kan man komme hurtigere tilbage og træne. Tag nu i hvert fald en uge, selvom kroppen måtte være god, hvor du ikke laver intervaller og temperaturer, også gerne halvanden. Det giver altså godt i sidste ende. Christine er blevet hentet af Marianne, og vi skal simpelthen ned og vinterbade. Det er jo selvfølgelig ikke helt vinter endnu, men tænk os, at vandet det er så koldt, så jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg har sagt ja, men
Nu prøver vi. Nej, det er jo en fin sandbund. Har det vildt lækkert. Hold da kæft. Skal vi lige mærke. Det er jo sygt koldt. Kirstine, mens vi lige står her og klæder om, så siger hun, hvad har du tænkt dig at bade i? Så siger jeg, mine underbukser. Og så siger hun, jamen hvad har du så tænkt dig at tage på bagefter? Så langt havde jeg ikke tænkt. Så jeg må jeg må sidde med bare røv i bilen. Det er sådan. Ej, nu skal du lige skære over. Hov. Jeg ved ikke hvor meget af den video der kommer i, fordi jeg kom til at filme Kirstine med bryster i det hele og sådan noget, så må vi lige se. Men vi er i, og de har altså badetøj på, og nu kommer det sværeste stykke, det er når Pip Hans han lige skal døbes. Okay. Så er det dig, skat. Hvorfor er det mig først? Er det ikke pissekoldt? Okay, nu gør jeg. Det er altid lige det der stykke. Ej, hvor er det meget? Nej, jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Det er meget koldt. Okay, jeg gør det. Du filmer også, så nu gør det nu. Du kan ikke være med pivhals over for dit kamera. Sådan. Har du bruttet, der kom en par bobler? Nej, det var vel bare mine underbukser. Og nu er det dejligt. Jeg vil sige, at bare for benene er det jo godt. Det er god restitution. Det er jo det, men du skulle også have i med benene. Du har fandme kun døbet knæene, mand. Åh, nu kæft. Det er meget flot. Jeg tager også lige en dykker. Så kan du jo godt have, at du har en hovedspring. Så har du fået et naturbad i dag. Jeg ved ikke, hvad det ligner. Ja, det er meget fint, ikke? Er det ikke vildt så hurtigt, det bliver dybt? Altså, jeg kan bunde her. Kan du? Ja, jeg står på bunden nu. Men på tær, eller hvad? Ja, på tær. Ja, det må det være. Men jeg kan heller ikke komme længere ud nu. Men hvorfor er det, vi er gået i derovre, når der er en sandstrand her? Derovre, der er jo sten og alt muligt. Ja. Kom nu i! Ligesom os andre! Fuck, det er koldt stadig. Altså, jeg kan ikke mærke mine hænder. Det er også fordi, du bare står stille. Skal jeg bevæge dig? Så er jeg et par kvartal. Tag to skridt mere, så er du nede i vandet. Det er ikke engang løgn. 100% hun ikke kommer i vandet. Det skal da komme i vandet. Det tror jeg ikke. Hvorfor ikke? Men nogle gange, når jeg har været med Gitte, så er det også bare ned, og så har vi varmt te og på oven, så er det bare, vi går så bare, du ved, bare ned og op igen. Og fordi så nu bliver det for koldt at bare stå der i en tær fuld, så der kommer en sted. Ja. Nej! Så for satan! Nej. Nu går hun i! Nå, bagfra. Og du skal finde den rigtige løb. Åh, okay. Nu går hun i. Ja. Vil du have gang med i? Hvorfor går du ikke med mig i? Det klarer jo meget godt, det der. Nu begynder det at tordne og regne, som I kan se. Det står nede i stænger, så vi skynder os lige op til bilen. Så forsvandt den flotte udsigt og sol og blev til overskyet og regnvejr. Altså nu er det begyndt at nærmest være på skybrudsniveau det her, så ja. Nå, nu stemte det lidt ned. Vi nåede lige at få en ordentlig omgang. Altså mit hår, jeg havde tørret det helt nede fra vandet af. Nu er det altså... Plads godt. Vi er kommet tilbage på Frederiksberg, og hold kæft, en våd tur, det også var hjem. Det er som om, det bare har regnet hele dagen i dag. Så sidste sommerdag, vi nok har haft, det var nok til CPH Half. Ja, altså jeg ville hellere have haft det vejr, end at det stod nede i stænger. Trods alt, det er bare irriterende at ligge og glide og træde i vandpytter og surpe i fødderne og sådan noget. Så det var trods alt det bedste af det vejr, der har været sådan rundt omkring. Men som sagt, vi kommer hjem. Jeg skal hjem sammen med Kirstine, aflevere Marley hjemme hos min mor, fordi vi tager til Porto og Lissabon i morgen i 8 dage på en lille sommerferie. Vi har ikke holdt sommerferie endnu. Vi har kun haft nogle weekendsture. Så tusind tak, fordi I så med. Husk selvfølgelig like videoen. Subscribe til kanalen, så I ikke går glip af vores rejse
vlogs og løbeture nede for Porto og Lissabon. Og tjek selvfølgelig også Løbeakademiet ud, hvis det var med noget med et online kursus i løbestil. Så tusind tak for denne gang. Farvel.